Vi står nu her før Sankt Hans og skal i gang med at klippe hække. Og til det kan vi bruge forskellige slags husdyr. En god idé er til de mindre hække sådan en batteridreven maskine her, som ikke larmer så meget. Til de lidt større hække, og som de fleste nok vil foretrække, der kan man tage sådan en lidt større model her, som er eldreven. Den er lidt mere skånsom over for lyd, altså både for en selv og så også for naboerne. Det, der er vigtigt, når man klipper, og man bruger den ene eller den anden model, det er, at man lige smører skæret her for hver femte minut. Fordi der sidder så meget plantesaft her på skæret, som kan gøre, at de hurtigere bliver slidt. Til sådan en stor hæk som den her, der vil jeg nu nok foretrække den eldrevne. Den er kraftig, og den har et længere svær. Den er nemmere at klippe med. Så er der lige trikset, så man undgår at klippe ledningen over. Kan man lige tage den over skulderen eller sætte den i bæltet? Så man ved, hvor ledningen er. Når man så skal have klippet sin høje hæk i toppen, så er det nødvendigt at have en stige eller en platform at stå på, for at man kan få den lavet jævn og pæn i toppen. Man kan sige, at hvis hækken bliver for høj eller også for bred for den sags skyld, så kan man klippe den ind, skære den ned. Og det er jo selvfølgelig bedst at gøre efter løvfald. Så er der det med tidspunktet, hvornår man klipper hækken, og det kan man jo gøre her til Sankt Hans. Man kan gøre det senere. Og man kan gøre det lige så mange gange, det skal være. Det er klart, jo mere man klipper, jo mere tæt og kantet hæk får man. Og med hensyn til hæktyper, der er de mest almindelige og anvendte er jo liguster og bøg, som vi har her. Der findes også andre hæktyper, løvfældende, og egentlig er der også stedsegrøn hække. De har så den fordel, dem kan man klippe stort set hele året, og man kan kante og forme dem, som man vil. Når man klipper sin hæk, så skal man sørg for at klippe ind til der, hvor man klippede sidste gang. Det kan man se på de gamle grenspidser. Der skal man sørge for at holde den ind til, for ellers bliver den jo bredere og bredere, højere og højere. Formen på hækken skal helst være sådan lidt pyramideformen. Den skal være bredest for neden, sådan at den får lys hele vejen op. Det er meget vigtigt, så man får en tæt og ensartet hæk.